der stadigvæk findes humor. Må man sige, at muslimer bare kommer her og nasser, og at grunden til de kommer er de offentlige kasser? Må vi undlade at betale den kontanthjælp, som de hæver? Må vi sige foran, om det er børn og gamle, som de tæver? Men det må vi ikke. Alt for racistisk, hvid hætte hagekors. Hvis du tager en af Mohammed, så bliver du skudt. For det er forbudt. Må man sige, at muslimer ikke har respekt for kvinder? At de først er glade, når demokratiet helt forsvinder? For de mener, at sharia en dag skal styre staten. Og bliver de sure og trækket splittet bare ud af håndgranaten. Det må vi ikke. Så er man racist med hvide hætte hagekors. Hvis du tager en af Mohammed, så bliver du skudt. For det er forbudt. Men må man sige, at muslimer ikke ejer arbejdslysten? At de starter med at kræve fra den dag de rammer kysten? Må man sige, at islam det skulle holdes indendør? At kommunen kun vil hjælpe, hvis du er asylansøger? Det må vi ikke. Alt for racistisk, hvid hætte hagekors. Og hvis du tager en af Mohammed, bliver du skudt. Og det er forbudt. Men må vi gerne være glade for det multikulturelle? Må vi gerne sige, kom ind, for vi har mere end nok til alle. Må vi gerne sælge ud af alle vores værdier? Må vi gerne bare glo på, at de tager på vores piger? Ja, det må vi gerne. Så humanistisk og socialistisk, de skal først, og så får vi til sidst. Man er vel ikke racist? Og må vi gerne være danske? Må vi være stolte flaget? Og må man sige, at vi er far for islam for overtaget? Må man gerne sige, at i Danmark er vi en smule dannet? Og kan de ikke leve op til det, så skal de ud af landet. Det må vi ikke. Alt for racistisk, hvid hætte hagekors. Og hvis du tager en af Mohammed, så bliver du skudt. Og det er forbudt. Må man sige, at de er dårlige? Ja, hvis de havde lysten, kunne de alle have det godt og leve fedt i Mellemøsten. At de ikke vil integreres, ja, hader os i Vesten. Europa falder, hvis ikke at EU stopper festen. Og må vi sige, ligesom Glistrup, dengang ingen ville høre, her i vores hus, der må vi gerne lukke vores dør. Nej, så er vi racister, det er den samme gamle spørger. Vi går til grunde med den politik, som Danmark fører. Det må vi ikke. Så er du racist med hvide hætte hagekors. Hvis du tager en af Mohammed, så vil du skudt.